Det er Martin Fall om Android. Inden anmeldelsesvideo af Galaxy S3 her, den egentlig er kommet op, der har jeg fået en del henvendelser fra nogle af jer, som følger med på YouTube-kanalen fra AOA, og det er selvfølgelig altid rart, at man ved, at der er nogen, der kan bruge ens video. Men jeg har fået 8 spørgsmål, og jeg vil lige ramme dem op her. Det er den ene, det er musik, browsing, kamera, batteritiden, skærmen, spil, touchwits og designet på telefonen. Jeg vil prøve at gøre det så kortfattet som muligt, fordi det her det skal bare være en supplerende ekstra video til anmeldelsen her, hvor jeg kun snakker om de ting her. Musikdelen, den er jeg helt klart tilfreds med, hvis vi starter ud med den. Jeg har en vikkelse her til at lægge på min startskærm, som man her nedenunder har mulighed for at scrolle igennem al den musik, man nu har til at lægge, så det synes jeg virkelig er super fedt. Vi kan lige prøve at finde en sang her et eller andet sted. Hvad kan vi tage? Jeg kan se, at den har taget nogle af mine ringetoner også. Det skal jeg lige have lavet om på. Her har man nogle equalizer, man kan sætte til, hvad man ligesom har lyst til. Her står den bare på normal, man kan sætte den på auto. Fortæl den. Men alt i alt, så er jeg utrolig tilfreds med musikdelen i Samsung Galaxy S3 her. Det er der ingen tvivl om, og jeg synes, det kører meget, meget, meget fornuftigt. Det er alle de her ringetoner her, den har taget. Jo. Nå. Men i hvert fald musikdelen, der synes jeg ikke rigtigt er noget at rafle om. Hvilken her, der ligger på startskærmen, den er utrolig lækker. Også bare det med, at du kan scrolle igennem alt det musik, du har til at lægge, og så på den måde som han vælge, hvad der skal tages eller afspilles. Så er der browsing. Det har jeg godt nok lidt med i, for måske også i en del i anmeldelsesvideoen, men I vil gerne have, at jeg skulle sammenligne lidt mellem den stock browser og så for eksempel Google Chrome. Og jeg vil sige, som jeg også nævner i min anmeldelsesvideo, så er der ingen tvivl om, at jeg i hvert fald synes, at browseren den er hurtigst på stock. Men igen er det en smagssag. Lige drej den her. Og det er også det, jeg synes, der er rigtig lækkert, det er, at man altid har mulighed for at sætte flueben i skrivebordsvisningen, jamen så henter den egentlig hele hjemmesiden ned, som den er. Browsing, den vil jeg ikke lige gøre så meget mere ved, for jeg synes faktisk, jeg forklarer det godt i anmeldelsesvideoen, men nu fik jeg lige med her. Og I skal ikke tage internet, det kører lidt langsomt lige nu. Det er simpelthen fordi, jeg faktisk lige nu sidder og uploader anmeldelsesvideoen til YouTube-kanalen. Men der er ingen tvivl om, at Google Chrome, den er hurtig på telefonen. Men efter min mening, så er stockbrowseren altså bare lige den del hurtigere, hvis man bruger det rigtig meget i hverdagen. Kameraet. Der har jeg blevet spurgt efter, hvor hurtigt telefonen egentlig er til at kan starte kameraet op fra standby. Og jeg vil sige, den her flipkår, når vi er inde på kameraet, den kan godt være lidt irriterende, hvis man bruger kameraet meget til at tage billeder med. Men for mig er den ikke rigtig det store irritationsmoment, selvom jeg godt nok tager billeder. Men en af mine kammerater har samme telefon og samme flipkår her, og han synes altså, at den irriterer ham en del, at den skal hænge hernede under og dvask, når man tager billeder, man er. Det er jo en smagsag. Og det er igen det her, fordi du kan jo ikke klappe den her om, fordi så spærrer du for kameralinsen. Det er det her problem, det ligger i. Men i hvert fald,
så synes jeg, at kameraet det starter rimelig hurtigt op fra standby stand tilstand, og den er også hurtig til at tage billeder. Nu er det så godt nok blitz på, det tager lige lidt ekstra tid. Men generelt, dengang jeg både havde HTC One X og ja, selvfølgelig også den her, der synes jeg faktisk ikke, der var så stor forskel på, hvor hurtigt de ligesom var til at skyde billeder og til at starte op standby. Nu fik jeg så lige gået ud af det. Men hvis man skal have et kamera, hvor man kan indstille lidt flere forskellige ting, så synes jeg helt klart, det er Galaxy S3, man skal gå efter. Men ellers er der ikke rigtig så meget mere at fortælle, udover at det er en skide god mobilkamera. Man skal jo så igen huske, at det er altså ikke et digitalt kamera, man er rundt med. Det er mobilkamera, men jeg synes med Galaxy S3 og One X, der går vi altså den rigtige vej. Jeg synes billeder og video bliver bedre og bedre, så det er spændende. Så er der batteritiden. Den nævner jeg også lidt i anmeldelsesvideoen. Og jeg vil sige, at det er den første telefon, altså Android-telefon, jeg har haft i hænderne, hvor jeg på en hel opladning mod slut af dagen, hvor den har været tændt i en 14-15 timer, har kunnet tænde skærmen i stedet mellem 3,5 timer og næsten helt op mod 4 timer på omkring 80% i lysstyrke. Det synes jeg er rigtig flot. Og hvis man så også tænker om på for eksempel, at en iPhone eller andre telefoner som regel kun lægger i 3,5-4 tommer skærm. Her sidder man altså med en 4,8 tommer HD-opløsningsskærm, som virkelig giver nogle utrolig fede og flot farver. Og det er også igen en smagssag, fordi jeg synes faktisk, at HTC One X, for at nævne det, havde nogle mere naturtro farver på skærmen, end Galaxy S3 her har. Men det er klart, nu har jeg vendt mig til skærmen her, så jeg lægger ikke rigtig mærke til, udover at den er fed. Så batteritiden den er helt klart fornuftig. Og der er altså nogle dage, hvor man godt kan opleve, at batteritiden den kan være lidt svingende, men det er igen, hvor man er hen i landet. Om man er på wifi, man er sluttet bluetooth til fra, alle sådan ting. Men jeg vil i hvert fald sige, at jeg føler selv, at jeg er storforbruger, og jeg har altså ikke haft problemer med at have min telefon her til at vare hele dagen. Og det er i det, jeg mener, at det her det er faktisk den første Android-telefon, hvor jeg egentlig føler, at jeg kan bruge den til det, jeg har lyst til igennem hele dagen, uden at være bange for, at den render tør for strøm. Så var der det andet punkt her med skærmen, og det har jeg så også lige fortalt, men det er klart, skærmen den er stor, og jeg har mødt rigtig mange på min vej, som har sagt til mig, hold da op og hold da kæft og jøsses og alle mulige ting om, ej, men så stor en skærm kan man ikke rende rundt med, og det går da nemmere i stykker og alt sådan nogle ting. Og jeg tror lige så godt, man kan vente sig til, at mobilskærme de kun bliver større og større og større. Jeg kan selvfølgelig ikke sige det med 100% garanti, men dem jeg sådan ligesom har mødt på min vej, der har været vant til de der små skærme på omkring 3-3,7 tommer, de siger jo faktisk selv, at når de lige har haft den her i hånden i 5 minutter, jamen så når de kommer tilbage, for eksempel var der en her forleden, der sagde til mig, jamen min HTC Desire virker egentlig som en stor Lego-klods nu, i forhold til den her. Og lurer mig ikke, jeg skal have snakket med personen igen om et par dage, fordi der var noget om, at vedkommende skulle ned forbi en telebutik og kigge på den her. Så det kan være. Men jeg synes helt klart, at skærmen det er noget, man hurtigt vender sig til, i det, at telefonen for det første er tynd. Og hvis man godt kan lide at browse, være på internettet og alle sådan nogle forskellige ting, video og sådan noget, jamen så får man bare en altidig telefon, og den kan altså godt holde til lidt. Især med sådan en flipcover eller en case, som kan sættes på hele vejen rundt. Det var skærmen. Så er der spil. Og det har jeg faktisk også vist i anmeldelsesvideoen, så det vil jeg ikke rigtig gå så meget ind i her. Udover at jeg kan sige, at de spil, jeg ligesom har afprøvet på telefonen, der har ikke været noget, det kører flydende, opstart, loading, det hele, så fed telefon. TouchWiz, det er jo et videre begreb. Jeg har prøvet at høre lidt til, hvad det er, folk gerne vil vide. Og det, der gerne folk gerne vil have, skal komme lidt ind på, det er, hvordan er TouchWiz i forhold til f.eks. på Galaxy S2. Og jeg vil hurtigt sige, man vender sig rigtig hurtigt til TouchWiz, der ligger på Galaxy S3 her, fordi der er som sådan ikke rigtig lavet noget om. Det er kun blevet bedre, og for eksempel heroppe, der har man flere valgmuligheder nu, hvor man kan slå ting til og fra. Man simpelthen kan scrolle frem og tilbage.
hvis man nu for eksempel, nu kan vi prøve at starte noget musik her igen. Der lægger han sig simpelthen heroppe i navigationsbaren. Så du også på den måde her kan sætte pause og skifte sange og sådan nogle ting. Hvis du for eksempel modtager et opkald også, så lægger han sig faktisk herind på samme måde. Og der kan du både se, hvor lang tid du snakker, du kan lægge på, du kan gå tilbage igen til telefonen. Ligesom hvis jeg trykker her, så går han ind i musikafspilleren. Så jeg synes alt i alt, at der er sket nogle rigtig gode ting på Touchpad-delen. Og også det med, at på S3'eren her, der er det nærmest en live låseskærm. Man kan ligesom få nogle ringe frem her. Og så hvis man swiper sådan der, så låser han simpelthen skærmen op. Og det er det samme igen med, at man simpelthen kan trække ikoner ud her i vandet. Og så låser han simpelthen det op, man nu skal have den til. Udover det, som sagt, så er der ikke rigtig så meget nyt, udover at jeg faktisk selv synes, at Samsung går den rigtige vej. Jeg bruger mig stadigvæk ikke om TouchWiz, men jeg synes helt klart, at de er på rette vej med hvordan en brugerflade kan se ud. Men det er klart, skulle jeg vælge, så ville jeg helst have stock Android, for jeg synes faktisk, Ice Cream Sandwich og for den sags skyld Jelly Bean, som der snart kommer, er utrolig flot i deres brugerflade. Tegnet på telefonen, som er den allersidste, det er en smagssag. Jeg har altid haft det sådan, en af grundene til, at jeg godt kunne lide HTC-telefoner, det var netop, at der blev puttet noget metal på. Ikke over det hele, men bare lidt metal. For mig, der hæver det ligesom standarden til at virke som noget solid og rigtig godt materiale, telefonen er lavet i. Og jeg har så efterhånden begyndt at vende mig til, at flere og flere producenter, selv HTC med HTC One X, har valgt at lave ud af plastik. Og nu er det selvfølgelig ikke den rigtige cover, fordi det er fra Flipkåret, det er jo den her. Og farverne er faktisk også lidt anderledes for de to skjolde her. Men det er helt klart en fleksibel, men når den sidder på bagkåret her, så er der altså ingen mislyd eller knirken. Og det er en af de ting, der ligesom kan få mig til at sige, okay, det er plastik. Men der er ikke nogen mislyd. Og det er der ikke. Og det er der heller ikke fra volumetasterne eller fra powerbutton her. Så jeg synes helt klart, at designet det er godkendt. Men det er en smagssag. Men nu har jeg i hvert fald fortalt min mening. Og skulle jeg have valgt et eller andet, så har jeg da godt set et eller andet form for aluramme eller en eller anden ting, der bare lige i mine øjne gør det lækker. Men det er jo ikke ens betydet med, at du synes, det gør det lækker. Så det var de 7 spørgsmål, jeg lige fik skrevet ned, som I har skrevet her de sidste par uger. Så tusind tak, fordi I ligesom gerne vil høre noget mere og også se nogle flere videoer. Jeg kan også sige, at min internet det arbejder på højtryk lige nu, men der kommer nogle videoer op også, hvor man ligesom kan se, hvordan telefonen her den optager i både godt vejr og skidt vejr. Men min internetforbindelse har ikke været så god her den sidste par måneder, men jeg gør alt, hvad jeg kan. Så her til sidst vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi du kiggede med, og jer, der har skrevet, jeg håber for, at I fik noget ud af den video her. Altså, skriv jer bare igen, så skal jeg nok lige prøve at se, om der er noget, jeg kan gøre bedre til næste gang. Tusind tak, vi ses igen. Hej.